I denne video vil jeg give jer en lidt dybere forståelse for, hvordan I kan arbejde med formgivning og volumestudier i Versailles. Allerførst så går vi ind i den her simple projekt baseret på den metriske template, der kommer ud af boksen med Versailles. Som jeg nævnte tidligere, så arbejder vi med meget mere visuelt i Versailles, end vi gør i Revit. Det vil sige, at vi arbejder meget med synlige levels og referenceplaner. De her referenceplaner, det er dem, som I tegner fra. Så hvis vi tegner noget fra en anden skævvinkel eller noget andet, jamen så har I mulighed for at gå ind og definere jeres egne planer, som I så simpelthen bare kan tegne. Og på den måde får I så nogle planer, hvorpå I kan arbejde fra. Så lad os starte med lige hurtigt at tegne en meget simpel masse, Create Mass. Jeg skitserer en form her og en form her. Dybest set så kan vi ret hurtigt komme i gang, sige Create Mass, Create Mass. Hvordan kommer lige forkert? Sådan der. Og så har vi skabt to masser. Så kan vi bruge Align-værktøjet, AL for Align, til at sige, jamen den bygning herover skal op til det level, og den bygning her skal op til det level. Det er egentlig step 1 i at arbejde med masser. Fuldstændig som I kender det fra SketchUp, så kan I selvfølgelig arbejde oven på overflader, hvor I så kan gå ind og markere de linjer, der udgør den her, og skabe en form herover. Det, der er vigtigt, når man arbejder herinde, det er, at når man starter sit projekt, jamen så starter man i virkeligheden med at definere hele bygningsvolumen. I den efterfølgende proces går vi så ned og siger, jamen nu vil vi gerne ned på vores plan, og vi vil gerne vælge, at vi skal arbejde på det level hernede, så jeg trykker Set Workplane, går op i Top View, går ned her og vælger Wireframe, og så kan I se, at vi er et Versailles View, så derfor kommer vi til at være i sådan et lidt mærkeligt perspektiv. Så jeg går herover og siger Set, og vælger mit Ground Floor, og går op, og så går jeg ned her og vælger Wireframe. Så kan jeg nu begynde at skitsere, kan man sige, den enkelte etage hernede, og sige, jamen, nu vil jeg gerne begynde at arbejde på en anden måde, som faciliterer min proces her. Så jeg tager den her, så Create Form, og så kan jeg simpelthen bare trække ned og sige, at den skal være der. Så nu har jeg i princippet hele min bygningskrop, og så begynder jeg at tage de her enkelte bygningsvolumener, og dem kan jeg så tage og sige Copy to Clipboard, og så Paste Align to Selected Levels, og sige, at de skal op på de andre levels, hvor der ikke er nogen. Sådan der. Finish Mars. Så nu har jeg i virkeligheden, nu gjorde jeg det her måske en lille smule hurtigt, men det der er hele metodikken i det her, det er, at nu erstatter, kan man sige, de enkelte etager erstatter nu, kan man sige, hele min bygning. Og det var egentlig det, jeg gerne ville. Lad os bare sige cancel masser, ja. Og så lad os sætte delete. Hvis vi nu forestiller os, at jeg skaber en masse her, og trækker den op, sådan der, så har jeg også mulighed for at tilføje selvfølgelig parametri, og det gør jeg ved at selecte enten en flade, og klikke på det her lille ikon, og så kan I se, så er det her blevet en fast dimension. Nu har jeg mulighed for at sætte et parameter på, et label, og det kan jeg så sige, at det skal være et instance, for så gælder det for den enkelte. Hvis jeg kopierer det rundt, så kan jeg lave forskellige iterationer på den her boks. Hvis det er en type, så vil jeg ændre alle de bokser, der har de egenskaber. Nu vælger jeg så ikke at gøre det, men når vi så siger Finish Mars, jamen så har vi mulighed for at kunne sige Edit Mars Floors, få nogle levels på, nogle Mars Floors her, og så kan I se, at så har vi nogle opdaterede kvadratmeter. Når vi nu skal videre i den her proces, i den aktuelle projekt her, der har jeg så tilladt mig lige at snyde lidt og tage det andet projekt med her. Nu har jeg modelleret, kan man sige, min tidlige form, og nu vil jeg begynde at arbejde med det, der hedder Curtain Patterns og Pattern Based Families. Det jeg gør, det er, at jeg går ind og tager den her
masse og siger edit place. Og det er også derfor, man skal tænke sig lidt om, hvordan man strukturerer de her masser, sådan så man kan arbejde med facaden. Og det er også en af grundene til, at vi går ind og deler den op på de enkelte etager. Så går jeg simpelthen op og siger, divide surface. Jeg kunne også vælge at få den delt op efter nogle intersections. For eksempel, hvis jeg går ind og vælger... skal jeg lige se her. Jeg skal lige have den til at fange her intersection list, og så kan jeg sige, at mine levels, de skal dybest set være med til at dele det her mønster op, kan man sige. Så nu vil den, for eksempel hvis jeg siger 20, så vil den lave 2 på hver etage, men jeg har også mulighed for at sætte ind som en distance eller noget andet. Så på den måde her, der kan jeg arbejde med det, der hedder pattern based, eller kernel patterns, og der ligger forskellige prædefinerede mønstre, som jeg kan vælge herover. I vores projekt, der kommer til at arbejde med det her rectangle. Hvis nu jeg gerne vil ned, og jeg vil gerne se arbejde med den på den her side, så kan jeg selvfølgelig gøre det. Så får jeg lidt nemmere ved at forstå, hvad det er, der foregår. I kan se her, der er et level her, den er delt op i 2. 1, 2, 3, 4, 5. Det vil sige, at hvis jeg går ind og vælger den her, og siger, at nu skal den være 5, så kan I se, så laver den et felt for hver etage. Når vi nu har gjort det, og vi, så kan vi gøre det, at vi kan bruge noget, der hedder pattern-based families. Hvis I kigger hernede, så ligger der 2, en der hedder box og en der hedder vindue. Så det jeg kan gøre nu, det er, at jeg kan markere den her flade, og så kan jeg se, at jeg har loadet 2. Så nu, sådan som udgangspunkt, så sætter jeg bare en box på, og siger, at det er min box-facade. Jeg kan også gå op i 3D-view. Det er lidt afhængigt af, hvordan man gerne vil. Og så et lille tip her, det er, at man kan simpelthen gå ind her og så klikke på det lille ikon, og så kan man sige Orientate to Plane. Klikker på den, så får I mulighed for at selecte det plan, og så står I og kigger vinkelret ind på det plan. Jeg går lige tilbage igen. Nu vil jeg gerne ind også sætte nogle vinduer i, så jeg går ind og vælger med tab, det enkelte indfil her, og så vælger jeg i stedet for vindue. Så nu har jeg valgt, at der er et vindue i her i stedet for, det virker jo fint. Så nu vil jeg gerne trykke på den, der hedder Match Type, og så vil jeg gerne markere mit vindue med tab, sådan der. Og så kan jeg simpelthen begynde hurtigt og effektivt at bygge min facade op. Det er sådan set hele humlen i det her, det er, at I kan gå ind lynhurtigt og lave nogle forskellige facadeiteration. Lad os nu sige, at vi har lavet et forslag på vores facade, der ser sådan her ud, men nu vil vi gerne lave nogle forskellige forslag herinde og bruge det, der hedder Design Options, til at gemme de her forslag og vise dem på et senere tidspunkt. Så jeg trykker på Design Options, jeg laver en ny option og siger Close. Så går jeg ned og siger, jamen jeg vil gerne tage lige præcis den her boks, og den vil jeg gerne læg over i den her option, eller option set. Så går vi ind, klikker på den igen, og tager den her, og siger duplicate, og så laver jeg simpelthen nogle kopier af den her option. Det, den option, som I ser i jeres main model her, det er den primary. Så lad os nu sige, at jeg går ned i den her copy, og gerne vil lave nogle ting om, og jeg går ind og arbejder videre, og jeg siger, match type, og klikker på mit vindue, og siger, at jeg vil gerne sætte nogle flere vinduer i, fordi det bliver altså lidt mørkt, det jeg havde gang i. Sådan der. Og jeg siger finish. Så vil I se, at nu, når jeg kører min main, så er det stadigvæk den samme. Går jeg ned til den her option, så har jeg den option, og så videre, så videre. Så på den her måde, der er det en genial måde at arbejde med det. Design options på. Nu kan I se, at da det kun er den her, der ligger i den option, så får jeg kun mulighed for at røre på den her, eller for at arbejde med den her. Så jeg vil anbefale jer at følge den fremgangsmåde, som jeg har skitseret her, da I ellers kan få lidt problemer med at få det til at vide. Men efterhånden, som I bliver bedre til det her, så får I det bedre struktureret. Tak.